Okay, hej mennesker. Så i dag er det den 26. december 2023, og jeg har holdt amerikansk jul den 24. og 25. december, fordi jeg er på udveksling i USA. Jeg tænkte bare, at jeg ville lave måske en video af nogle af de her dage. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, om jeg skal noget i dag, så det er bare en afslappende dag. Jeg vil lige vise nogle af mine yndlingsgaver. Det her det er ikke en af mine julegaver, men det her det er, hvis I nogensinde skal til USA og sådan ligesom, hvad hedder det, altså sådan deroppe tæt på Canada-agtigt, sådan tæt på Wisconsin, så skal I have bubbler. Oh my god. Jeg var i fitness her tidligere i dag, hvor jeg levede på en bubbler. Jeg har aldrig smagt noget bedre, fordi at jeg drikker aldrig sådan sodavand eller noget, fordi jeg kan ikke lide bubbler, men det her, Jeg vil også lige vise jer nogle af mine julegaver, jeg har fået. Selvfølgelig skal jeg vise jer den her julegave. Bubbler. Selvfølgelig. Ja. Min nummer 1 julegave. Jeg elsker dem. Så har jeg også fået rigtig meget dansk slik, eller bare europæisk slik. For noget af det har jeg fået fra mine forældre, og noget har jeg fået af min værtsfamilie. Nummer 1, fedtkager. Ja, den her Benetint. Den her Milk Scar fra, hvad hedder det, Tarte. Også fået en mini-printer. Lad mig lige vise jer 2 ting, jeg har printet ud allerede. Så jeg har printet de her 2 billeder ud. Jeg vil lave sådan en scrap-bog fra mit udveksling. Jeg skal lige have bogen. Den her ting til makeup og smykker og få sådan en halskæde. Jeg ved ikke, jeg har den ikke på lige nu, men det er sådan en halskæde, hvor der er ligesom indgraveret min families initialer. Ja. Så ja, nu vil jeg faktisk bare lige rydde op på mit værelse, fordi det er ret rodet, hvis I vil se det. Ja, der er ret meget, så det vil jeg lige gøre. Yeah, how do I do it? Oh my god. And I got a year subscription to Mystery Tackler Box. Tickler, I got these colognes. Rated from 1 to 10. Good spray. Oh. That one is probably a 7. 8. Oh, okay. The whole milk would be... Okay, jeg har lige været i bad. Det I så mig lave lige før, det er en vulkan. Det var en gave til min mindste værtsbror, men han fik den samme gave lige inden juleaften. Jolly. Body. What do you rate the explosion? 2 out of 10. Good, bro. We forgot the rocks. Okay, så nu tager jeg i Hobby Lobby efter en scrapbook. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men jeg har taget mine nye sko på. Okay, jeg har fundet den her i sort. Men jeg vil bare godt have, at den er ikke sort. Men alle andre var meget større. Changed. We were talking about. Jeg er så i gang med at lave en scrapbog om et udveksling. Jeg er lige nu den sidste nede i stuen, fordi de andre er ved at gå i seng. Og min mini-printer. Okay, godmorgen. Klokken er lige nu 8:30 faktisk. Og jeg spiser juleskum, fordi det er jul. Eller det ved jeg så ikke, om man kan kalde det længere. Men i dag er det også lidt en afslappende dag, men jeg tror, vi skal lidt mere. Jeg regner i hvert fald med, at jeg tager i fitness.
Og jeg går i Planet Fitness. Nu vil jeg faktisk egentlig bare gå ned og lave noget morgenmad, så jeg bliver ved med at spise alt det der juleskum. Og ned og lave en omelet, tror jeg. Så ja. Cutie. Okay. Not yet. Okay, you ready? Yeah. This is me. Okay, tell about your day. Okay, so first I woke up, and then second I had to go to practice. Talk normal. Practice kind of got canceled. What? Pool broke. And then we came home and sister lied about us getting McDonald's. Oh. Want to say hi up there? I shot my bow. Oh, and I did too. Yeah, Tickler shot it too. After that, I cleaned up my bow and waxed it up. Oh. And oil. Took a shower. And that brings me to right now, and I'm talking about my day. Oh. Okay, lige nok en skadet fisk lige nu, men jeg tager i fitness nu. Så. Jeg tror, jeg ender den her lille vlog nu med min bubbler. Jeg var i fitness. Det var godt. Jeg har trænet bare min arm. Okay, klokken er 9, så jeg går nok også snart i seng, for jeg er ret træt. Okay, så cheers.